Og hvad er så din undskyldning? Hvorfor har du ikke lavet din lektie? Og nu skal du høre, min bedstefar er død. Åh nej, bare heksen ikke kommer. Nu sagde jeg, at Trine er ret syg. Ej, hvad er der sket med dig, bedstefar? Du har jo en helt rød næse. Åh, min næse. Jeg blev jo forvandlet fra en heks. Ej, jeg må ringe til lægen. Ej, hallo, lægen. Min bedstefar er helt syg. Heksen har fortryllet ham. Her, nu kan du få din medicin. Åh, nej. Jeg tror, jeg dør. Og er det anstrengende. Åh nej, min bedstefar er død. Åh, den er god. Den skal jeg huske, den er virkelig god. Ikke flere dårlige undskyldninger. Få gratis hjælp på lektieronline.dk.